Harald Blåtand var konge af Danmark og havde arvet tronen efter sin far, Gorm den Gamle. Folk ville måske tro, at Harald Blåtand havde blå tænder. Det havde han ikke. Han gik dog bare ofte i blåt tøj, hvilket symboliserede, at han var magtfuld og rig. Før Harald fik omvendt danskernes tro til den kristne, var kristendommen ikke helt fremmed blandt det danske folk. Danskerne var bare ikke overbeviste om, at Jesus Kristus var den almægtige Gud. De var sikre på, at der måtte være andre guder, der var større end ham, blandt andet de nordiske guder. Harald ville finde ud af, om det passede, og bedte derfor bispen Puppo om beviser over for Harald og det danske folk, at den eneste sande Gud var vor Herre Jesus Kristus og Helligånden. Puppo ville modbevise danskernes teori og holde efter kong Haralds ordre et stykke rødglødende jern, så længe som Harald befalede i sine hænder. Harald så til sin store forskrækkelse, at der ingen skade var sket med Puppos hænder. Kongen var sikker på, at det var Gud Fader, der havde beskyttet missionærmunken Puppo, således at han ikke blev skadet. Harald var så overbevisende og fascineret, at han blev døbt og derefter bød folk, at man skulle dyrke Kristus alene. Han pålagde sit folk at fornægte afguderne. Alt dette lod han sig skrive på runerne i den store Jellingesten, som han rejste i år 980. På stenene praler han med, at han vandt sig hele Danmark og Norge og gjorde Danmark til et kristenland. Jellingestenene blev kaldt Danmarks dåbsattest, fordi den udgør den tidligste vidnesbyrd om Danmark som en nation og danerne som et folk, og fordi det er den tidligste fortælling om kristendommens komme til Danmark. Og sådan blev Danmark et kristent land.